Den her bog, som hedder Danske Heltesagn af Axel Olrik, det var en af mine yndlingsbøger, da jeg var barn. Og det var ikke kun min yndlingsbog. Den er blevet læst i generationer, fordi den udkom første gang i 1900 og udkom rigtig mange gange siden. Men i dag er den lidt svær at læse, fordi det er jo gammelt sprog. Så derfor har jeg genskrevet de her heltesagn, og de kommer nu i den nye bog, der hedder Vikingesagn. Og det er nogle meget spændende historier om, hvordan det var at leve i vikingetiden, og især hvordan det var at kæmpe i vikingetiden. Der var en mand på Sjælland, der hed Arngrim. Det blev sagt om ham, at hans slægt nedstammede fra jætterne, og han var kendt for at være helt utrolig stærk og en frygtet berserk. Han havde 12 sønner, der alle havde arvet hans kræfter og vildskab. Når de gik berserk, styrtede de ud i skoven og sloges med hver eneste sten og træstamme, de mødte. Og når de drog på vikingetogt, havde de ingen andre mænd ombord. Kom berserkerrusen over dem, kunne de ikke kende forskel på ven og fjende, og det var sket, at de havde slået deres eget mandskab ihjel. Den ældste og stærkeste af brødrene hed Angantyr. Han var et hoved højere end de andre, og han ejede det magiske våben Tyrfing. Hver gang sværdet blev trukket, døde en mand. Spidsen var forgiftet. Blot en ridse i huden kunne tage livet af en modstander. Det blev sagt, at våbnet var smedet af dværge, og at Angantyr havde stjålet det. En anden af brødrene hed Jørvard, og et år til julegildet svor han, at han ville giftes med Ingebjørg, der var datter af kong Yngve i Sigtuna. Da det blev forår, drog alle 12 brødre afsted mod Sigtuna for at bejle til Ingebjørg. Kong Yngve blev ikke særlig glad for at se dem, for Arngrims sønnerne var berygtet for at hærge og plyndre, hvor de kom frem. Alligevel var Sigtunas konge nødt til at byde dem indenfor, for sådan var reglerne for gæstfrihed i vikingetiden. Kom nogen på fredeligt besøg, måtte man ikke afvise dem. Gjorde man det, blev det betragtet som en æreløs handling. Yngve inviterede derfor de 12 unge mænd ind i sin hal og satte mad og mjød frem til dem. Da de havde spist og drukket sammen, kom Jørvard frem med sit ærne. Kong Yngve, jeg har hørt, at din datter Ingebjørg leder efter en mand. Jeg tænkte, at det ville være en stor ære for hende at blive gift med mig. Kong Yngve var ikke enig med Jørvard, men det sagde han ikke højt. Det galt om ikke at tirre de 12 berserkerbrødre. I stedet tøvede han lidt med at svare, mens han spekulerede på, hvordan han skulle redde sin datter. Kongen havde en stor flok af stærke krigere i sin hirt. Især 2 af dem satte han meget pris på. De hed Hjalmar og Odd og var kendt for deres modige bedrifter. Derudover var de også retfærdige og ærefulde, og de forstod kongens problem. Hjalmar trådte derfor frem og sagde, høje konge, har jeg ikke tjent dig godt og trofast i mange år? Skylder du mig ikke en belønning? Jeg synes, det vil være passende, hvis du giver Ingebjørg til mig. Kong Yngve vidste ikke, hvad han skulle sige. Han ville helst belønne sin tapre hirtmand, men hvad ville berserkerbrødrene gøre, hvis han afviste deres frieri? Derfor vendte han sig mod Ingebjørg og sagde, min datter, jeg vil lade dig afgøre, hvilken af de 2 friere du helst vil have. Ingebjørg tøvede ikke længe. Hjalmar kendte hun som en god mand, hvorimod hun kun havde hørt skrækkelige historier om Arngrims sønnerne. Hun sagde, så vælger jeg Hjalmar. Jeg ved, han er en mand af ære. Berserkerne blev rasende, og Jørvard udfordrede Hjalmar til tvekamp. Til sommer vil vi mødes på Samsø, og hvis der er nogen ære i dig, udsætter du brylluppet, indtil vi ved, hvem der vinder kampen. Hjalmar tog imod udfordringen, og da det blev midsommer, sejlede han sammen med Odd og et stort skibsmandskab til Samsø.